determinator. Selvdestrueringsknappen. Nu er alt ødelagt. Zelensky for filan. Det er jo de forkerte russere, du har jagtet. Det er jo medicinerrusserne og deres cheftutor, du har taget til fange. Nej, ej, det er jeg virkelig, virkelig ked af. Ej. Går du hjem og fix dine antidronemaskiner og få ramt på de rigtige russere den her gang, så skal det nok gå. Hvor var det godt, at I 3 cheftutorer kunne slå 6 med terningen, så jeg kunne blive determineret af determinatoren, og endelig blev fri. Og nu kan I også slippe jer selv fri, og så kan vi sammen sørge for, at der ikke sker mere skade på vores søde russere. Og så kan vi i fællesskab lave en god studiestart for dem, hvor vi lærer dem at stå på deres egne ben, og stå ved, hvem de er, og have balls nok til at sige fra. Cheftutor, hør min bøn. Vælg mig som tutor, I vil ikke fortryde.